Lad os gå videre til et land, som ja, de vandt jo for 10 år siden, og de forsøger sig på en lidt sær måde den her gang. Skal vi lige hilse på, på Letland? Letland har siden den internationale sejr for snart 10 år siden haft rigtig svært ved at gøre sig gældende, og nu beder LTV offentligheden om hjælp i sammensætningen af årets startfelt. Samtlige 70 indsendte bidrag kan nemlig nu høres på LTV's hjemmeside, hvoraf de 20 bedste vil gå videre til to semifinaler i starten af det nye år. Hvem der går videre afgøres af en syvmandsjury, der dog vil tage folkets smag i betragtningen i den endelige udvælgelse. Der kan stemmes frem til den 1. november, og en uge senere kender vi titlerne på de 20 heldige. Først senere vil det blive afsløret, hvem der skal fremføre bidragene, ligesom vi heller ikke kender sangskriverne, der forbliver anonyme, så længe afstemningen er i gang. Sikkert og vist er det dog, at finalen afgøres den 18. februar i Ventspils. Ja. Det var nogle rigtig fine billeder, vi fik her fra årets, årets finale. Grand Prix. Ja, det var Banjo Laura, eller ham der. Han vandt jo så ikke af naturlige årsager, men fik vi lidt af den. Men det, der er det lidt morsomt, det er jo så, at letterne, som vi så også nævner, jeg har modtaget 70 bidrag, og så, ja, det er jo ikke så meget, men altså, sådan er det jo på de kanter der. Og så vælger de sørme at lægge det hele ud på internettet. Ja. Det vil sige, sangskrivere, som måske ikke bliver valgt og kunne have brugt sang i en anden sammenhæng. Niks. Det kan sige. Det er lukket. Det er her og nu, at den skal bruges. Det tror jeg faktisk vil skabe lidt problemer i sangskriverkredse. Fordi jeg synes, det er lidt mærkeligt at lægge det hele ud. Der er jo mange, specielt svenskere, der har gjort sig prøvet at komme med i blandt andet Letlands Grand Prix. Og med kalkulering for, at de nok kunne bruge den anden sted, hvis den ikke kom med der. Den er så lige røget nu på den anden fordi når snuptag der bliver offentliggjort i Letland, så... Ja. Så ryger den. Lige præcis. Ja, og, men jeg synes, det ved jeg sgu ikke helt, men det skulle man have lagt ud fra starten af det her, ikke? Men ellers så var det 10 sange i de to semifinaler. Ja, altså de skal vælge 20 i alt. Ja, 20, ikke? 20 i alt ud af de 70, fordelt de to semifinaler, så en finale i midten af februar, som de plejer, ikke? Mm. Men altså... Og så er det endda en jury, der vælger de her 20 bidrag. Altså, de vil kun tage... internetstemmerne med på råd. Altså alle, du kan også derhjemme gå ind, vi sagde jo adressen der, du kan gå ind og stemme på dine favoritter i det lettiske Grand Prix, hvis man har det ønske. Men altså, det er jo ikke nødvendigvis det, juryen tager højt for. Det er lidt russer mentalitet, ikke? Vi vil gerne vide, hvad I mener, men vi bestemmer. Det er, ja, lige præcis. Nå, det var Letland. De trænger til en opmuntring. De blev blandt de sidste i Düsseldorf.